Ej, det sner udenfor. Elsa? Skal vi ikke lave en snemand mod at lege med mig? Vi laver aldrig noget mere. Du bor der her. Du ikke rejst din vej. Vi var så gode venner, men nu er det slut, og ingen vil sige hvorfor. Skal vi ikke lave en snemand? Bare sådan en lille bitte snemand. Godt jeg går. Skal vi ikke lave en snemand? Eller cykle slottet rundt? Nu er jeg træt af skænderierne med malerierne, det er vist ikke sundt. Du vinder sjældent, jeg føler mig alene på det samme slot, og tiden der bare går. Var der nogen, der sagde video, eller også så skete det ikke? Her var videoen. God dag.